Velkommen til Ej, det er klart. 35. 35? Ja, det er sgu lidt rart. Jeg har diff point. Det er også tændisk. Det er da også noget, det nederes. Nu er jeg, jeg har kigget lidt på min æggefarm. Åh oh, nej, der er æderkopper. Gå nu væk. Jeg gider ikke at dø i dag. Gå nu væk. Okay. Hvor er vi uld henne? Vi skal lige spørge dem alle sammen, om de synes, det er bedst, Natasha hun er med, eller om hun ikke er med. Okay. Ja, det skal I lige skrive ned i kommentaren, om hun skal være Please med. Skriv det, tak. Det må vi meget gerne vide det. Ja. Det er ikke en joke. Det vil faktisk gerne meget gerne vide det. Ja, det vil jeg faktisk rimelig gerne. Åh, hvorfor er der så mange æg? Den er virkelig effektiv, den her. Jeg vil ved med at komme æg. Det er rigtig rart. Man føler sig sådan helt glad, fordi man har lavet noget, der faktisk virker. Eller er hun alt for voldelig og psykopatisk? Ja, også det. Åh, der kom en lille kylling. Ej, den røg ud over. Nej, hvor er det synd, den døde. Bag it, I will kill you. Du slog den i det, jeg gjorde. Ja, jeg gjorde så. Jeg skal hvordan jeg føle smerten. Det er ung at være ung uddannet. Ung uddannet barn nogle dage. Ja, lige nok. Nogle dage. Jeg vil hende sælge sandfirma. Jeg tror, jeg vil bestille lidt sand. Jeg vil godt få noget på. Ja, jeg skal hende og spørge. Jeg synes, det er noget. Jeg skal hende og bestille lidt like. Sand. Bestil du ikke bestille sand? Ja, jeg skal faktisk have et skilt, så jeg kan bestille lidt sand. Du er VIP-kunden. Du kan bare tage. Jamen, er der kister med sand derovre? Jeg tror ikke, der er så meget sand i den. Der er en, den lille til venstre, der er vist lidt sand i. Okay. Jeg skal lige lave en kiste med bestilling. Hvad? Jeg skal lige lave et skilt, hvor der er en bestilling på til Natasha, når hun kommer ind på et tidspunkt. Har jeg tror ikke engang, hun har lyst til at gå derover. Nej, det tror jeg heller ikke. Nej, hun er alt for på nærmere. Ej, jeg har ikke flere skilte. Fuckers. Fuck. Det vil jeg bruge det her episode på at lave et skilt. jeg tror, de publikum kommer til at kede sig. Ja. Brug episoden på at lave et skilt. Hvad har du tænkt dig at lave? Jeg skal i hvert fald lave et skilt. Okay. Hvad fanden er det, man laver et skilt, når det er sådan her? Se, det spurgte du bare ikke lige om, vel? Jo, det gjorde jeg faktisk. Åh, jeg skal fjerne det der. Jeg må altid fjerne, når den er fighting, det siger til ham. Det er faktisk godt. Ej, jeg skal altså have noget kage. Jeg er helt vildt kagetrængende. Hvor er kagen der? Det var godt, men okay. Og bestille noget. Skal vi have sandsten, eller skal vi bare have almindelig sand? Til hvad? Bare til en bestilling. Hvad foretrækker du? Bare brugere noget. Ja, skal der have lavet en bestilling her. Jeg vil gerne bede om 10.000 sandstøv. Så. Der er da ikke nogen grænser, er der? Nej, jeg kan lide den måde, du tænker på der. Hvor er du henne? Åh, yeah. What the fuck er det? Hvor fanden er vi henne? Du lavede de her billeder! Det er en gast for mig. Hvad er det for dig? Hvad? Det her billede her. Hvor the fuck er det? Det her billede, det er også så godt. Og det der billede. Ej, de står og mobber skelettet. Ej, hvor er det sødt. Jeg kigger bare på alle billederne. Er det da ikke en gast? Det er en gast. Ej, nej, det er en ingen. Nej, med mig så er det en gæst. Du bruger også tekstur. Det er en super slime, eller super creeper, der fisker. Ej, jeg skal fiske i den her episode. Det skal jeg fandme. Hvordan er det, man laver en fiskestang? Du skal bruge sticks og snor. Man kan jo ikke åbent komme op af den her lem.
Har du ikke not enough items? Kan du det? Nå jo, men jeg kigger ikke. Fiskesnor gems. Men det skal jeg lige have, det tror jeg også jeg har noget af. Jeg har lyst til at fiske lidt. Jeg skal lige have noget træ så. Til at lave. Jeg skal lige finde ud af hvordan man bruger at lave den. Faggot mand. Nå, sådan der. Ja, det vidste jeg egentlig godt. Så. Jeg skal lige over at have lavet det, så. Ah, fej. Tag det op. Ah, mit øje, det klør. Jeg hader virkelig, når det klør. Brrr. Der lød jeg ligesom en hest, gjorde jeg ikke? Ja. Det kan jeg ikke lide. Hvorfor er der så mange æg? Det pisser mig lidt af. Det irriterer mine artsfælder. Kylling. Har vi noget sand? Ja, jeg tror faktisk vi har nogle stacks eller sådan noget. Men ellers så kan vi lige bestille noget over ved Natasha. Jeg kan godt lave et skilt derover, hvis det skal være. Du leger med ilden, det ved du godt. Ja, det ved jeg godt. Det er det sjove ved det. Ja. Det var med ting med os kiste. Okay. Jeg skal lige lave en dejlig fishing rod her. Vi flipper fuldstændig ud nogle steder, hvor rodet vores de her kasser bliver. Ja, nu skal jeg ud og fisk. Jeg er rigtig fiskeklar i dag. Nu skal jeg fiske ind. Jeg tror, jeg vil fiske herovre. Det viser mig rigtig, rigtig godt sted at fiske. Nu vil jeg faktisk fange min første fisk i survival. Jeg tror, det skal være lidt dybere. Hey, det er dig, der filmer. Hvor er du henne? Jeg er over at fange fisk. Hvorhen? Over ved Natashas hus. Du skal lige følge efter mig. Okay, jeg skal lige fange én fisk. Det er mit mål. Fuck, jeg hader at fiske. Det er noget, der er pis kedeligt. At stå og vente. Det er en faggot fisk. Der bider, der bider, der bider! Nej, jeg fik ikke nogen fisk. Åh. Hvordan fisk her? Åh. Yummy, yummy, yummy. Ja, jeg bliver lige bagved. Først til mig. Det er dig. Det er dig, der filmer. Du filmer vel? Ja, forhåbentlig. Okay. Den her vej. Okay. Kom. Lad os se. Hvad du udbringer os på eventyr nu. Jeg tror, det blev højt. Nå, det var det der mega fede sted. Det er min der. Den kan jeg godt lide. Jeg synes, det er mega awesome. Okay. Du skal stille dig lige her, okay? Og så bare kigge over på huset, okay? Så når jeg siger nu, så skal du komme over og se det. Okay. Så, ja, ja. Jeg har fundet en mega nice måde at indrette det på. Jeg tænkte lige på noget. Skal jeg bruge de her inkdems? Der blik. Det lugter nemlig. Lugter lidt i hånden, synes jeg. Jeg tror, det ikke er til min blok. Okay, kom så. Ja, jeg kom. Jeg hader at svømme i vand. Jeg kan stadigvæk ikke lide det her dødt hus. Jeg synes, det er rigtig uhyggeligt. Faggot, mand! Fuck, jeg hader dig virkelig. Din faggot. Din faggot. Jeg vidste, det var sådan noget shit. Det går ud over, så er der bare... Ej, okay, jeg tror faktisk, der er et eller andet... Prøv at se, jeg sprang i luft, og så begyndte der at regne. men jeg hader dig virkelig nu. Du gik bare over, så... mit natdagkompas, det vil jeg redde. Ej, hvor er min hakke henne til at hakke træ? Den har jeg mistet. Hvor er du ond mod mig? Det eneste, jeg ville, det var bare at være flink og komme og se din konstruktion.
Så er det bare TNT. Jeg glæder mig til at se videoen i dag. Ej, du var ikke særlig flink. Jeg synes, det var rigtig ondt der, faktisk. Jeg nåede lige noget TNT. Det var faktisk ikke særlig sødt gjort. Det var sgu god timing, lige da du kom over. Det var ikke særlig sødt. Åh, jeg fangede en fisk. Nej, du tog min fisk! Jeg kan ikke lide dig, men du er rigtig ond, du er. Nu ser jeg nogle torches rundt om dig, fordi du lugter. Hey man, hvor er du ond, mumma. Nu er jeg så trist i dag. Jeg var så godt humør, og så bliver man alligevel så trist. Jeg synes, det er sjovt, den video. Det der, det er episode 35. Ja, det er 35. Hvis jeg synes, det er sjovt, så skriv. Jeg synes ikke, det var sjovt, hvis jeg skriver vemmelig ubehageligt. Og der var lige en, der skrev det. Du var sammen god. Nej. Du havde en god timing. Det var ikke. Du gik lige og sagde bare. Ej, det var bare mega god, synes jeg. Jeg kan tage det, jeg kan tage det. Hvis du var Natasha, hun bare... Du kunne da være glad for det, ikke? Rachel. Åh, oh, fuck, jeg leger med ilden nu. Det var ingen, der hørte det der. Bare rolig, Natasha. Hvis du tilgiver mig for det, så kan du få min natdag-kompass. Hvordan det lavede? Åh, det vidste jeg godt. Oh my god. Jeg tror altså lige, at jeg skal over og bestille noget sand. Jeg tror, vi skal ned til at fikse det der kæmpe vandhul, du har lavet. Åh, vi har et skilt. Jeg synes godt nok, du var ondt der. Det kunne jeg ikke. Jeg kom bare lige præcis over, så sagde jeg bare... Ja, og det kunne jeg ikke lide. Jeg synes sagt, men det var morsomt. Jeg havde håbet, jeg overlevede det, men det gjorde jeg ikke. Der var tre stykker. Ja. Jeg vidste bare, at du havde lavet i den shit. Jeg kunne bare se de der TNT der, så tænkte jeg, fuck, nu skal jeg væk. Og så, buff, så sprang jeg. Det er en god timing. Ja. Jeg fisker lige lidt. Jeg skal lige over bestille noget sand. Synes, det gjorde faktisk ondt at blive ramt af de der TNT lige i ansigtet. Jeg kunne ikke lide, nej. Skal du også op og stille sand? Ja. Skal jeg faktisk også. Og i stille sand, sandfirma. Hvor er så kæft, du er pist over. Jeg lavede bare et hus, hvor du skulle stille sand, sandfirma. Det er bare til ære for hende, ikke også? 5.000 stykker koblestuen. Nej, det er et sandfirma. Sand. Tak. Skal du også bestille? Ved du hvad jeg burde lave til dig? Anders Ans rap lokal. Ej. Nej, nu hopper jeg bare herover, så fisker jeg for mig selv herover. I mit lille fiskehul her. Au, for satan! Din bonghæb! Åh, men da, for helvede. Hør! Ej, så slår du mig skov, hvor så er man tavlet. Nu er det tavlet. Okay, jeg er væk. Undskyld. Vi skal fiske herovre i fred. Spise bare vand. Ja, det ville jeg også have sagt. Og der er blæksprutter rundt omkring. Der er så net. Der er net, det kan jeg se på min netdag-kompas. Bare lige så du ved det, så der er så net nu. Jeg skal lige bestille noget i salisans. Ja, vi leger faktisk med ilden, når vi bestiller noget der. Ja, jeg har bestilt to ting. Ja, jeg har altså ikke fået det nu. Jeg er sgu lidt skuffet. Jeg tror, jeg klager. Hvis du gør det, så er du... Det skal du seriøst gøre. Tror jeg også, jeg gør.
seriøst klage, fordi jeg ikke får noget. Fakket. Nå. Ja, tag en nat. Det kan jeg ikke lide. Ah, fakket, mand, din retard. Go away, bitch. Jeg har en hånd. Og jeg æder kage. Jeg har diamond star. Jeg overgiver mig. Du skal ikke æde den. Jamen, der var et af i forvejen. Din fucking tarp. Åh, nej, der er en magisk æderkop uden for vores hus. Jeg kan ikke stå på herindfra. Der er monster tæt på, vi kan ikke sove. Er der en creep? Er der en creep? Er der en creep? Hvor? Åh, oh, jeg er ikke, hvor du er henne. Lidt der. På vinduet. Ej, hvor fedt. Ej, hvor er den sød. Jeg kan se benene. Ej. Kan du gå lidt længere ned, tak? Vi skal gerne forstå dig med vores hånd. Ja, tænker du, hvad fanden er den kom derop? Jeg tror faktisk, det er en bug. Jeg tror bare, du kan bygge det op igen. Jeg tror bare, det er en bug, det der. Jeg vil tage sig lige noget nyt kage. Sådan. Rundt omkring. Vand dernede. Nu er jeg bare ikke klippet. Nu kan jeg så ikke. Nå. Ja, når så. Vi skal ud og placere noget nyt kage. Så han... Ah, der er stadig ikke monster tæt på. Jeg... Nej, jeg vil lige ned på... Er der en creeper nede på vores dør igen? Har du husket at lukke dørene? Ja, dørene er lukket, men der er stadig en creeper. Jeg ved ikke lige, hvad den jagter. Hvor? Løb ud, løb ud, løb ud, løb ud. Så skal du ikke bare stå. Jeg skulle tage en nyt stykke kage. Øj, så meget liv har jeg heller ikke. Det dam, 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 dam. Prøv at se, der er også en edderkop lige der. Prøv at se, det er den, der ødelægger det. Åh, oh, fuck, oh. Fuck it, der er sådan en creeper. De jagter dig, jeg skal... Okay, jeg skal ud og tage dem, Ja, jeg har lige passet nyt. Den kommer ned, den er bagved dig. Den voldtager dig, løb! Ja, der er to. Ja. Familiefest her, hva'? Ja, jeg stod din bror i hjælp, hva'? Skal du også stå? Ja, det var som moren. Altså, hvis det er det hard, ikke også, så skal du altså lige have skåret det nede på medium eller sådan. Ja, jeg synes, det er lidt voldsomt. Åh nej, vores glas er gået i stykker. Hvem har gjort det? Jeg ved godt, det var mig, der ødelægte det. Det er ikke så klogt. For jeg kunne få... Hvorfor jeg kunne få ramt på den fucking creeper? Fucking creeper. Jamen, så er vores glas også ødelagt. Det skal også være plads til. Kan du ikke spise det der kage der, fordi det ser lidt klamt ud, så sådan klamt stykke kage. Men det gider ikke. Jeg er træt nu. Nu bliver jeg voldtaget, Emil. Det kan jeg ikke lide. Du stod bare så tæt på, og så sidder jeg her, og så ligger jeg faktisk... Det ligger faktisk i min seng lige nu. Altså, jeg har ytringsfrihed til at ligge i min seng og gøre, hvad jeg har lyst til. Ja, yeah, jeg vil også. Ej, vi skal... Hold, havde du mere glas på dig? Prøv lige at det her kage her. Jeg har nemlig noget nyt kage på mig. Ej, så kunne engang æde det hele. Det gjorde det, det svæver det bare. Sådan der. Så har vi også nyt kage. Så. Godmorgen. Godmorgen, godmorgen. Det hele skelet, det går en. En til kor, en til far. En til lille morfar. Der er en creeper, jeg prøver at fange med en fiskestang. Faggot. Nej! Åh nej! Nej! Åh nej! Der er fiskekronen sidder fast i creeperen. Faggot. Åh nej, nu er der en creeper bagved mig. Og et skelet. Det ved jeg ikke, men der sidder en fiskekron fast i creeperen, så du skal nok passe på. Det ved jeg ikke, nu er de der, de andre ved træerne, de gemmer sig, fordi så de ikke, du ikke opdager dem. Bare hakket en masse æg ind i muren her, så ikke er nogle kyllinger. Måske skal vi have været den, åh, oh, fuck it. Fuck din. Hey, hvad? I do not like you say this. Jeg står faktisk og giver dem mad. Prøv at se så mange... Ej, du ser nyt der! Faggot. Det er godt, der er det var enhed også. Så det gør ikke rigtig så meget. Okay. Det er derfor ikke, de ryger ned, men det gør kyllingerne ikke, fordi det kan de ikke. Det er lavet teknisk godt. Hey, faggot! Ej, ikke ned til kyllingerne igen! Det gjorde du. Men jeg rammer dig med et æg.
Okay, det er lidt lamt, vi står og hopper op og ned af det der. Det stopper vi med. Det er lidt lamt nu. Nu gik det over stregen. Det var den, der hoppede ned. Hvad siger den her episode egentlig hed? Eller titel? Ting? Demo? Ja. Den skal hedde... Den skal hedde... Jeg trollede dig, så den skal hedde der noget med TNT. TNT trolling. TNT trap, eller hvad? Jeg skal se lige fange en fisk. Ja. Ej, det var nederen, det var. Ej, den video skaber os. Jeg føler mig bare skal jeg få et eller andet i øvrigt. Hvor langt er vi tilbage? Nu må jeg meget gerne fange en fisk. Og det gør jeg også. Ej, hvor fedt. Jeg fanger lige en gang. Skal vi ikke lave sådan en havn også? Skal vi ikke det? Åh, oh, fækket. Ej, gå nu væk. Store fisker. Jeg har lavet min helt egen havn herude. Okay, jeg kan ikke lide, når du jagter dig. Jeg har så en dagkompas. Du fucker bare af. Har sådan en skov eller alt muligt. You cannot get me. Ja. Du skal nok ikke klar for mad på det. Jeg har været vand med nogen, så. Ja, jeg har også brød. Jeg har også brød. Hvis du skal spise, så skal du så stille. Ja, det skal du også. Kom nu væk. Ej, jeg fik ikke lige det der, du jagter mig. Creeper! Ja, yeah, I can't take this. Jeg blev til at løbe, desværre. Hvem har bestået glaspæles der? Det var ikke, det var deres... Nå, var det der? Fuck, gå nu væk! Jeg kan ikke lide det. Hun. Vi skal have sagt farvel, det er gået det minut, der ikke har taget en fiskro efter dig, pas på. Jeg har fiskro. Jeg advarer dig, jeg har fiskekro. Hvor mange gange skal jeg sige det? Jeg har fiskro. Ah, oh, fuck it. Ej, nu døde jeg. Nå, nu skal jeg lige sige farvel her. Du er så ond, du er. Oh, det er en trist ending. Åh. Oh. Jamen, vi ses alle sammen.